Det er jo sådan, at for enden af en fed optur, der vil være altid en depression. Ja, men nu får du lige helt fra starten af. Det er faktisk, på nogen måde tror jeg, vi ligner hinanden. Det er helt fra jeg var barn, fra jeg var ganske lille, der er jeg altid tegnet. Og så når jeg møder gamle fastre og så videre, så siger de, Ole, du sad jo altid og tegnede. Og jeg kan ikke engang selv huske det så tydeligt, men jeg ved, at jeg altid har tegnet. Og man ved jo ikke, hvor mange børn tegner, og så holder de op igen. Men jeg bliver sådan ligesom ved. Jeg tænker egentlig også, at altid, selv sådan som teenager og som ung, stor dreng, så har jeg været interesseret i kunst. Og det er ikke, fordi vores hjem har været sådan fyldt med store, unikke kunstværker og sådan noget, men det har talt så meget tydeligt, så jeg meget tydeligt kunne forstå, hvad de forskellige kunstnere ville med deres, hvad der var fedt ved Picassos billeder og sådan noget. Det kunne jeg forstå i en ung alder. Sådan intuitivt, ikke? Det var ikke tillært eller noget. Og i gymnasietiden fik jeg så, var jeg heldig at få en pissegod lærer, som virkelig kom til at betyde meget for mig også efterfølgende. Og som tog mig med på store udstillinger på de store museer i København og så videre. Og så kom jeg på højskole, og der blev det bare endnu værre, fordi der var det endnu mere kreativt og endnu mere skabende og så videre. Og det var jo tilbage i starten af 80'erne, hvor med BZ-bevægelsen og egentlig en fuldstændig revolution af tegneseriemediet. Efficiency and progress is ours once more. Now that we have the neutron bomb, it's nice and quick and clean and gets things done. The sun beams down on a brand new day. No more welfare tax to pay. And something solemn's gonna be flashing a light. Godless millions whisked away. At last we have more room to play. Our systems go and kill the poor tonight. Gotta kill the poor. Kill the poor. Jeg anede ikke, hvordan man blev tegner. Men jeg tænkte, jeg kunne rigtig godt tænke mig at være tegneserietegner. Altså om ikke andet, så man lave et album, måske kunne det sælges, og hvad ved jeg. Så det var sådan min agenda, at jeg ville være tegneserietegner. Og jeg har også lavet mange striber som ung, og egentlig fik også godtaget et album på forlaget Carlsen. Og det var det, jeg var fyldt af. Jeg tegnede altid, fra jeg åbnede øjnene til jeg besvimede. Sådan var det bare.